i en folkeskole i 70'erne og 80'erne, hvor vi havde masser af sløjt, metalsløjt, husgerning, håndarbejde. Vi skulle lære at klare os selv, vi skulle lære at kunne slå et søm i, når vi kom ud af skolen. Det var vigtigt, at vi kunne nogle praktiske ting. Jeg kan også huske, at den slags fag, det var det, der faktisk motiverede mig rigtig meget i de år, hvor jeg sådan synes, at skole faktisk var lidt træls. Det var rigtig fedt at få de der pusterum. Man kunne komme ned og lære at lave lidt mad, og man kunne komme ned og lære at slå nogle søm i, og sådan nogle ting. Ikke? Så vi altid diskutere, hvor fedt det var, at vi skulle lære at strikke, men det var en del af den pædagogik, der var dengang. Alle de her fag, de er væk nu. De er stort set væk og ikke eksisterende. Rigtig mange steder, der står alle de her værkstedslokaler og faglokaler tomme på skolerne. Fordi nu skal vi lære at læse og skrive, og hvis vi ikke kan lære at læse og skrive egen frivilligt, så skal vi have en masse tests, indtil der er nogen, der kan lære os at læse og skrive. Og det er altså en fejlslagen tilgang til det her med læring. Læring, det er noget, man tager imod, hvis man er motiveret for at lære. Og nu tvinger vi de unge til, at de skal lære på enhver bekostning. Det koster vores samfund penge. Prøv at kigge på, hvor mange penge vi bruger på specialundervisning, hvor mange penge vi bruger på ADH-børn og alle mulige andre underkategorier af unge, som vi putter et stempel i panden på og siger, du duer ikke. Ud af systemet med dig, og på længere sigt over i en kasse med en masse understøttelse, velfærdsydelser og alt muligt andet. Vi tænker dem ikke ind som en aktiv del i vores samfund. Det koster os rigtig mange penge. Så min pointe med det her, det er, folkeskolereformen, det er en rigtig god ting. Der står rigtig mange gode ting i den folkeskolereform. Men igen, hvis man presser den her reform ud i folkeskolen på den måde, som vi har gjort det her, får vi ikke en skid ud af det. Der er intet sket i det første år, den her folkeskolereform, den har været politisk vedtaget. Intet. Det har handlet om overenskomster for lærerne, det har handlet om arbejdstid og arbejdsvilkår for folkeskolelærerne, det hele. Der er ingen, der har tænkt en pædagogisk tanke endnu i forhold til, hvordan vi laver en bedre skole for vores børn og unge. Og med det så vil jeg bare sige, hvis det skal virke, drop det der byråkrati, slip folkeskolerne fri igen, som de var i 70'erne og 80'erne. Hvis vi skal være innovative i det her land, hvis vi vil leve af kreativitet og innovation igen og blive et bedre land for verden, så skal vi slippe den folkeskole fri. For uden de næste generationer, så kommer vi ingen vejen, så stagnerer vi.